Hey Danish Tuber, welcome back. If you want to get more out of your Danish learning experience, you can become an Essential Danish Tube member. The Danish Tube website is now a complete platform for Danish learners. By becoming a site member, you get access to video courses, interactive exercises, quizzes, ebooks, live webinar Q&A sessions, and live classes. You will also get access to podcast show notes along with related exercises. All the links you need are in the description. Hey, Pedro. Hi, Liam. Hi, how's it going? Det går godt. Det går roligt. Du har fundet mig. Hvem er det? Ja tak, det går virkelig godt. Okay. Velkommen tak. Til vores lille Q&A her. Okay. Har du nogle spørgsmål i forhold til dansk eller noget andet? Jeg ikke intim sprog. Nej. Nej. jeg prøver studere din bog, din bog. Ja. Dansk boss. Sådan. Den is like a boss. Become a boss in Danish. Yeah. Men også I go the på sports school på lørdag. Ja. Yeah. På lørdag. Jeg kan godt lide lære dansk. For mig det er vigtigt at lære dansk. For mig, ja. Yeah. Hvorfor er det vigtigt? Men jeg synes nu vil jeg gerne snakke mere dansk, fordi normalt jeg læser mal, men jeg yeah. ikke snakker så mal. Okay. Jeg er lidt genert. Genert. Ja. Jeg prøver at tage på café, snakke med China, med China, nul gang, det er mal, det er lidt svært, det er mal flot, ha. Ah. Det er rart, okay. Det er rart. Nogle gange, det hjælper mig, men jeg vil gerne snakke mal, men nogle gange, det er ikke til at snakke med mig. Ja, tjeneren er jo på arbejde, så de kan ikke stå og snakke så meget. Men det er et fantastisk sted at bruge lidt af det dansk, fordi der er ikke så meget, man siger på restaurant, på café. Men der er nogle ting, ikke også, som man kan prøve igen og igen og igen. Ligesom, hej, hvordan har du det? Hvordan går det? Yeah. Må jeg få en kop kaffe? Må jeg også bestille? Det. Jeg går der, ja. Bestille, nul, altid siger, hvordan er du det? Nemte sætninger, præcis. Yeah. I forhold til det, normalt, når man er på café, så vil jeg måske ikke spørge en tjener, hvordan har du det? Fordi det kan lyde lidt personligt. Okay. Hvad jeg mener? Jeg vil sige, går det? Eller går det godt? Okay. Og måske må jeg sige, hvad så? Hvad så? Ja, det kan man det altid okay? sige. Ja, okay. Det er okay. Det er meget afslappet. Men, så. Ja. Men jeg... jeg kunne det gå meget til på det samme café, så det tjener
Kenna Mai, Oh, Mai. yeah. Yeah, okay. Sådan perfekt. Så kan Det er man godt. fint. Ja, det er helt fint. Men Hey, jeg forstår det, du siger til mig. Du siger til mig. ja, selvfølgelig. Det er lidt som en hilsen på en måde. Det er lidt en sjov måde at sige alt godt. Ikke også? Er det vel? Jeg begyndte at studere dansk et år siden, Okay, for et år måske siden. februar. Okay. Men jeg i skole det lærer lidt langsomt. Jeg vil gerne lære mere hurtigt. Ja, Og hurtigere. hurtigere. Ja, hurtigere. Ja. Hurtigere, præcis. Ja, men du er det rigtige sted nu på Danish Tube. Tak. Du kan få lidt ekstra, et Ja. boost, og også snakke med de Mange andre. tak. Det er Mange kun tak. dig og mig i dag, men nogle af de andre dage, så kommer der sikkert flere mennesker, og så lærer vi af hinanden lidt, men det skal også gå hurtigt. Vi skal ikke, så det går langsomt, og det skal ikke være Ja, kedeligt. Vi skal bare boom, det er boom, okay. boom, ja, en masse, og så komme videre. Ja, men også i en skole, vi lærer meget lærer og stiller spørgsmål. Vi lærer om bolig, vi lærer nemte things, men vi snakker ikke så meget. Ja, vi Okay. kan Ja, tale mere. improve, Improve. det vil jeg ikke. Forbedre. Bilha, ja, jeg vil Forbedre. bilha, Skriv i ja, chatboxen, så kan du se for det. bilha, ja, tak, for bilha, ja. Også, jeg lytter meget din podcast. Jamen, det Også, hjælper. I dag har jeg faktisk snakket det med er for nogle mig, ja. andre medlemmer, Jamie, og vi snakkede om, hvad skal vi gøre på for eksempel på DanishTube, på vores platform? Hvad er de bedste ting? Og jeg tænkte lidt på det, og jeg kom frem til, at det bliver en kombination af mange forskellige ting. Og en af tingene er, at du skal lytte til en podcast. Jeg kan lige skrive i chatboksen. Lytte til en podcast hver uge, og hvis du kan, så to episoder hver uge. Så får du lytteøvelse. Så lytter du til dansk. Så får Ja. du en masse information, en masse ord, og du lytter til rytmen og intonationen. Ja. Og så på hjemmesiden, så har vi Præcis. også kurser, videokurser, og når du kigger lidt på dem, så får du lidt grammatik, og du får ordforråd. Så er der selvfølgelig de her e-bøger, som vi har, så kan du træne og være sikker på, at du har forstået. Og så ligesom vi gør nu, så har vi vores Q&A, og så hver torsdag, jeg skriver lige her, torsdag klokken 7 også, klokken 19. Ja, mit torsdag, ja. Også, du har en lektion Det er på torsdag. Jeg skal lige gøre det klart, torsdag, fordi ja, på torsdag, ja, på det er torsdag. faktisk i dag, mandag, Q&A, ikke også? Mandag klokken 19, og så torsdag, det er faktisk mere en lektion, en gruppelektion En gruppe, ja. klokken 19. Men det Jeg handler meget bruger om billeder med. at tale, ikke også? Mine lektioner, vi har meget fokus på at tale, så vi lærer selvfølgelig nye ord, vi lytter til eller ser en video, Ja. vi måske læser en lille smule også, og vi spiller spil, men det hele er fokuseret på at tale.
Så i sidste ende, så taler vi en Ja, masse. det Så er det er der, meget hvor vigtigt. Det er meget vigtigt, ja. ja, det er det. Ja, fordi vi begyndte at læse dansk. Vi læser, jeg læser, men hvornår, når jeg lytter mennesker snakke, jeg føler, jeg ikke forstår ingenting. Det er fordi, det er så sjovt, at du ser, fordi... Ja, det stemmer. Det er for mig, det er lidt mærkeligt. Det er lidt mærkeligt, ja. Ja, det virker mærkeligt, fordi man tænker, hvordan kan det være, at jeg læser så meget? Yeah. Men det er interessant, at du ser det nu, fordi jeg har lige lavet en podcast-episode, som jeg uploader nu, efter vores samtale, så vil du kunne høre den. Og vi snakker lige præcis om dette, som du ser, og det er et kæmpe problem, at når man læser og ikke hører dansk, så er det meget problematisk, fordi du læser, men du hører det ikke, så du ved ikke, hvordan det skal lyde. Så når du så hører det, så kan du ikke forstå. Fordi måske læser du, bare for at give et eksempel, vi har et ord her, som hedder ordforråd. Men hvis du læser det i dit hoved, ligesom ordforråd, det er ikke sådan, man siger det. Yeah. Så når du hører en dansker sige ordforråd, så kan du ikke genkende det ord. Ja, ja. Fordi nogle gange folk snakker med mig, i nogle gange de siger nul, men jeg husker ikke de ord. Jeg husker ikke, men jeg kender de ord, men nu lyder jeg, jeg husker ikke nul gang. Ja, det er præcis, de skal læse ord samtidig. Men det er også så normalt. Forstår, hvad mener de? Jeg forstår, hvad du mener, ja. Men det er også vigtigt at huske, at ja, nogle gange glemmer vi ord. Jeg glemmer ord, også på mit eget sprog nogle gange. Og så skal man tænke, ja, jeg kender det, og hvordan siger man det? Så det er meget godt, at du har disse spørgsmål, ligesom, hvad betyder... Hvad betyder det? Eller, jeg har glemt, hvad det betyder. Hvad betyder det? Eller, hvad hedder det på engelsk? Så for eksempel, hvis jeg siger til dig over ordforrådet, og du tænker, jeg kan ikke huske, hvad det betyder, så kan du spørge, hvad hedder det på engelsk? Altså, ordforrådet, jeg kan ikke huske det. Og det er fint, fordi vi kan ikke huske alle ordene, selv på dit sprog, på dit eget sprog, det er umuligt at huske alt. Vi skal træne. Man skal jo træne, ja. Men jeg siger bare, at det er okay, at du ikke kender alle ordene, fordi du kommer aldrig til at kende dem alle sammen. Ja. Men nogle gange, jeg føler lidt nervøs. Jeg tænker, jeg tror, vi starter at snakke og snakke mere jeg har mere confidence, how do you say? Det er bare en del af processen. Jeg tror, det er normalt. Alle har haft det sådan.
Ben Yani İngiliz... Ya, unutma. hadi okey. Nurgang, jeg arbejder i nu med togstation i København. Det er bolig, en ny metrostation. Jeg er elektriker. Elektriker. De arbejder mange mennesker der, mange firmaer. Nogle gange jeg prøver at snakke med dansk, men du har forklaret stemme, men det er ligesom potato En kartoffel i munden, siger i man. kartoffel i munden. Jamen, det er det, som vi snakkede om. Det er Altså, meget svært. Det er meget svært at forstå. ja, ser du film? Undskyld? Har du set Firma. nogle danske film? Firma. Firma. Nå, Ja, firma. Firma. nej, Firma. nej, jeg spørger, om du ser film nogle gange? Nogle gange, jeg synes, jeg så to film. To film. Dansk. På Uf, dansk. men det er ikke meget. Det er noget, som du Men skal gøre mere. Du skal se mere TV, TV-programmer, YouTube-videoer, podcasts også. Og det vil hjælpe dig virkelig meget med at forstå dansk. Du skal gøre det. Nogle gange jeg synes det PRTV Ja, det er film. TV. Fantastisk, ja. Ja, på til junge mennesker, junge mennesker, fordi de snakker mere nemt, ja. Det er nemmere at forstå dem. Og det er TV, ja. Det er okay. DRTV, ja. Ja. DRTV, de har virkelig mange ting, som man kan se, og det er gratis, så det er fantastisk. Ja. Hvis man gerne vil finde noget andet, så er det den der Viaplay, og så Viaplay TV2. også. Viaplay, ja, også. Den er også god. Men det kan også bare være nogle YouTubere, for eksempel, hvis du kan finde en Ja. YouTuber, som har en kanal om noget, som du synes er interessant. For eksempel, det kunne være om noget med dit job, for eksempel, men det kan også være noget med din hobby. Er det noget, som du laver i weekenden eller om aftenen? Har du en hobby? Lige nu er jeg ikke så meget til. Jeg studerer meget på café. Jeg går på café. Jeg studerer der. Nogle gange i nat. Jeg vil på barklub spiller billard med min ven nogle gange. Det var det hele. Det Ja, er det er ikke godt. det lige nu, fordi jeg arbejder 10 timer i dag. 10 timer 10 timer i Ti timer om om dag, dagen, om eller dag, om dag, ja, ja. om dagen, ja. Præcis. Ja, det er jo mange timer, så måske kan du lytte til noget på arbejde, for eksempel. Nu jeg prøver at lytte podcast, mens jeg arbejder. Ja. Men det behøver ikke at være lang tid også, hvis du kan få lidt hver dag. Hvis du kan finde en YouTube-video, som er 5 minutter, 10 minutter,
og så måske 15 minutter, bare lidt, så du får det ind i dit system hver dag. Det er godt, hvis det er en video, og du kan se nogen, der snakker, men det er også fint, hvis det bare er noget, som du lytter til, ligesom i podcast. Jeg tror tit, problemet er, at folk synes, eller de tror, at de skal se en hel film, eller en hel tv-serie, men det er sådan set lige meget, så længe du får noget. Du kan se lidt nu, og så lidt senere. Du behøver ikke at se hele filmen nu, for eksempel. Okay. Det er måske en god idé. Tak. Ja, men der er virkelig mange, jeg vil lige se, kan jeg tjekke nu. Der er nogle YouTube-kanaler, og det er ligesom, lidt som de er, men de laver lidt nogle sjove, korte videoer, som var 5 minutter, 8 minutter. Og det kan være meget sjove. Fordi det er noget med... I begyndte at se YouTube-video. In andla website Dansk Mestery. Okay. Dansk Mestery. I synes din ven. Det var din ven. And okay. I begun there fordi de er konstruere nemte sentinen, and det er vigtigt for bekunder, fordi de vel du hi, hvordan er du det, god morgen, god aften, and lude disse nemte sentinen, and and after efter bay efter I begun to lude mere lang sentne. Du forstår? Jeg forstår hvad du siger. Ja, det er nogle simple korte sætninger, som du kan høre. En lang sent ord. Men bay efter jeg synes, det er lidt kedelig. Jeg synes, det bilder ikke så meget. Så jeg skift min vej. Jeg begynder sige andre ting. Andre ting. Jeg tænker, måske er det ikke fordi det er for kedelige videoer, men at de er lidt unaturlige. Unaturlige, jeg skriver det her, unaturlige, unnatural. Ja, yeah, unnatural, ja. Yeah. Det er at sige nogle korte sætninger, men det er meget unaturligt, fordi det er ikke sådan, vi taler rigtigt. Vi taler ikke i disse korte, meget, meget strukturelle sætninger. Det er meget mere nu og derfor synes jeg, det er svært usk. Det er svært usk. Det synes jeg, fordi det er uden kontekst. Vi har ikke en kontekst med. Der er ikke nogen billeder, som vi kan referere til og huske. Hvorimod, jeg har sendt en video til dig. Det er bare et random video, som jeg lige har fundet igen. Og det kan være lidt sjovt at se disse slags videoer, fordi der mere er en kontekst, og også fordi de taler meget naturligt. Det handler ikke om sprog. Vi bruger dem til at lære dansk, men de har ikke lært dem for os som dansk studerende, så de taler bare meget naturligt. Og det er mere det, som man skal høre. Ja.
Og det er også derfor, jeg startede med min podcast, fordi det handler meget om bare at tale. Selvfølgelig taler jeg lidt langsomt, for at folk kan følge med og forstå. Yeah. Men jeg taler også sådan naturligt, så meget som jeg kan. Så naturligt som muligt. Ja. Men det er dejligt, du er med. Tusind tak, fordi du kom. Jeg så, du havde lidt af et problem med at finde linket i dag. Skal jeg vise dig, hvordan det er? Bare for at du ved det. Undskyld mig. Jeg ikke forstår. I can see the link, ja. Yeah. Nej, jeg siger, jeg så i dag, at det var lidt svært for dig at finde, hvor vores møde var. Så jeg kan lige vise dig, hvordan det er. Jeg deler min skærm nu. Kan du se min skærm? Okay. Yeah. Can see. Yeah, can see. Så for eksempel, her er alle de forskellige kurser på hjemmesiden. Og efter du har tilmeldt dig, jeg kan lige vise dig. To sek. Så her, hvor er den nu? Q&A. Jeg skal load more. Sådan, der var den. Så der er vores Q&A for eksempel. Og hvis jeg nu klikker her, review this course, så kan jeg se curriculum. Kan du se det? Mm-hmm. Og så når man klikker, så kan man finde alle de forskellige møder. Og i dag er det mandag den 22. her. Og når man klikker på det, okay. Så kan man komme ind på mødet. Så nu åbner der en ny fane, a new window will open now, og så nu står der, join meeting. Okay. Join meeting. Okay. And just to go back, På torsdag. Og det bliver mere af en lektion, så det finder man under det, som hedder, lad mig lige se, gå tilbage til kurser, 2 sekunder. Det er den her, Essential Danish Group Class. Men hvis du ikke har tilmeldt dig, det har jeg ikke endnu. Så hvis jeg klikker preview this course, så kan jeg nu klikke på her, get course. Click about there, Og enroll with membership. Og hvis jeg gør det, nu kan jeg finde det på min profil. Mm-hmm. Så for eksempel, hvis jeg nu går tilbage til, jeg tror membership account, let me see. Yeah. Så her er nu min konto, my account, and here in enrolled courses. Now I should be able to see the one that I just selected. Give my object. Yep. Yes, selvfølgelig. I tapped din seed. Okay. Okay. Can you see it again now? So nu står det på min konto. Now it's on my account. Min profil, undskyld. Mm-hmm. Hvis jeg klikker i start, så kan jeg igen se alle de møder, som der har været og som kommer under curriculum. Okay. Så sidste uge, det var den her preposition play, og den næste, det bliver den her på torsdag, adjective advice and dialogue 101. Og du kan se, at der står her, two days, du kan join her. Giver det mening? Ja, perfekt. Sådan. Tak. Hvor er du fra, Pedro? Hvor er du fra? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Portugal. Portugal, sådan. Jeg vel du lærer spansk. Ja.
Nørlegang du si du så nul pension svensk. Det er meget sjovt, fordi portugisisk forstår spansk også. Spansk, ja, selvfølgelig, ja. Men det er min sprog, det er lille forskellig. Selvfølgelig, ja. Men Hvordan? Jamen, der er det at møde dig i dag. Måske ses vi så på torsdag samme tid. Og ja, det var tak. bare det. Tak fordi du kom. Det var det. Vi Tak. ses. Hej. Præcis.